Hej onsdag, så er det vloggen. I dag vil jeg prøve noget vildt. Jeg ved ikke, om det er vildt. Jeg vil prøve at se, om jeg kan nå noget. I dag vil jeg prøve at nå at male figurerne til Tainted Grail. Og jeg vil prøve at male dem i det, de kalder en sundrop. Og det er en meget simpel måde at male dem på. Så det bliver ikke sådan noget med at sidde med en lille pensel og male alle detaljer. Det bliver mere noget med at give dem et bedre look end det plastik, de har. Så først, lad os lige se, hvordan figurerne overhovedet ser ud. Sådan her ser de ud. Det første, vi skal gøre, er at vaske figurerne. Og jeg er faktisk ikke sikker på, at det er nødvendigt, men det har jeg læst alle steder, man skal, så det gør vi. Så vi har en skål, vi har noget sæbe, vi har en børste, og vi har et viskestykke, som de kan lægge til tørre på. Og så skal vi bare lige vaske figurerne og lægge dem til tørre, inden vi skal til at spraymale dem. Og når vi så skal male dem, så skal vi bruge noget sort maling til at give dem den mørke skygge. Og så skal vi bruge noget grå maling til at give dem sådan mellemtonerne, og så skal vi have noget hvid maling til at give dem highlights. Og det er for at male figurerne sådan så, at de ligesom har et helt farvespektrum, eller et nuancespektrum fra sort til hvid, og ikke bare er helt grå, og så det hele giver mening lige om lidt, når I får lov at se det. Det der er spændende er, om jeg når det hele i dag. Jeg når i hvert fald at vaske figurerne i dag og tørre dem, og så når jeg nok også at spraymale dem. Når det så er gjort, så skal de lige have en wash for at fremhæve detaljerne, og det er jeg ikke sikker på, at jeg når i dag. Det bliver måske i morgen. Vi ser på det. Så skal vi lige have figurerne ud af boksen. Figurer. Så har jeg taget noget lunken vand, og så putter vi lige et lille skurt sæbe i. Ikke for meget, det tror jeg ikke, der er nogen grund til. Først og fremmest, så skal vi lige vaske dem lidt, fordi det kan godt være, at der er lidt fra støbeprocessen, kan der godt sidde noget stads på, der gør, at de ikke skulle sidde fast i støbeformen. Og det selv samme stads kan jo også godt gøre sådan, så at malingen ikke sidder særlig godt fast. Det bliver lidt noget juks, for nu er den jo fyldt med sæbe. Jeg må hellere lave en skål mere til at skylle mag i. Okay, en skål mere. Sådan, så kan jeg skylle sæbevandet af. Og lægge den til tørre. Og det gentager jeg bare for hver evig eneste figur. 9 figurer, det er jo ikke alverden. Det er jo lige til at overskue. Så, det er også derfor, jeg tænker, at jeg faktisk måske kan nå langt det meste i dag, og det sidste i morgen. Og nu ligger de altså bare til tørre her. Og jeg tror, at de skal ligge og tørre her, mens jeg er på arbejde. Så når jeg kommer hjem, så skal vi til at spraymale. Uha, jeg var lige ved at glemme de små mønter. De skal jo selvfølgelig også lige vaskes. Og det skal siges, det er ikke opvaskebørsten, jeg har brugt. Det er en opvaskebørste, men det er en ren opvaskebørste. En ny opvaskebørste, jeg har købt til formålet. Ja, og nu er klokken så 6:55 om morgenen. I ved, hvad man siger. Godt begyndt er halvt fuldendt. Skål. Okay, til næste step i maleprocessen er jeg gået ned i cykelkælderen og har fundet lidt remedier frem. Vi har det sorte maling, for det er det, vi starter med. Og så har jeg selvfølgelig figurerne med hernede. Og så har jeg en maske, så jeg ikke bliver forgiftet med spraymaling. Og så har jeg et stort stykke pap, vi kan lægge dem over på, når de skal tørre. Så lad os bare komme i gang. Jamen, så er det rykketid. Vi starter med de store. Jeg spraymaler sådan så, at jeg spraymaler nedefra op. Sådan så det ligner, sådan så det mørke, det sorte her er på undersiden af figuren. Det skal jo ligesom være skyggerne, ikke? Kan I se det? Ikke for tykt det lag. Men I kan se her, ikke? Så bliver det sort på undersiden og lidt lyst foroven. Det er måske nemmere at se på
Ja, den her. Oppe i toppen er den stadig grå. Nedefra er den sort. Det var det. Ni figurer malet. De skal lige stå og tørre. Jeg giver dem et par timer. Så skal vi have lag nummer to. Det grå maling. Så tror jeg lige, jeg skal stille det et andet sted hen og tørre. Det næste step her bliver meget nemmere. Skal vi lige se, hvordan de her ser ud? Kan vi se det? Vi kan se her, ikke? Sådan stadigvæk grå for oven og sorte fra neden. Og det skulle meget gerne ligesom gengive en skyggefornemmelse. Nu skal vi sprøjte det grå maling på. Mechanicus Standard Grey fra Citadel. Det sprøjter jeg på sådan sidelæns, sådan så at det svarer til lys, der kommer fra siden. Så det er ikke sådan helt highlight, fordi den skal være hvid, og den kommer fra oven. Og det er ikke skygge, fordi den er sort, der kommer fra neden. Det her, det er ligesom mellemtonen, der kommer fra siden. Og rent praktisk, så vil jeg gøre det sådan, at jeg egentlig bare lader figurerne stå lige der. Og så spraymaler jeg bare her på siden. De her vander køber man ret billigt i et apotek for eksempel. Jeg tror, jeg gav 69 for 100 styks. Og de er virkelig gode at have i sådan en situation som den her. Med mønterne nøjes jeg bare med at bruge den grå. Jeg siger, det var unægteligt meget nemmere end første, det sorte lag, fordi den her gang behøvede jeg ikke engang at holde brikkerne i hænderne, så vanterne, jeg havde næsten ikke engang brug for vanterne. Så har figurerne stået og tørret en times tid. Jeg er ikke mere tålmodig end det i dag. Og nu skal de have det sidste lag, som er den hvide maling. Det her, det er Corax White, og det skal så være highlightet, der skal komme fra oven. Og det skal ikke være så voldsomt meget. Så det kommer nok til at gå pænt hurtigt, det her. Skal vi se? Kan I se? Yes. Sådan. Det var det. Nu skal de tørre indtil i morgen, og denne gang skal de have lov at tørre helt igennem, fordi i morgen skal vi give dem wash for at fremhæve detaljerne, og der skal de altså være helt tørre. Så lige nu har jeg ikke mere at sige, end vi ses i morgen til del 2 af Speed Paint, Tainted Grail, Painted Grail. Ses i morgen.